Velkommen til Borgen lige nu. Valgkampen sidste uge er begyndt, og begge fløje ligger jo side om side i øjeblikket, og så går der måske lidt panik inde i det der spin-maskinerum. Vi har besøg af Morten Høyer, tidligere spindoktor, eller særlig rådgiver, som det hedder, for Karen Hækkerup. Du har været i tre ministerier. Hvad er det vigtigste lige nu inde i pressemaskineriet i partierne? Ja, det vigtigste, det er sådan set at holde hovedet koldt, og så holde fast i sin strategi, og som du selv antyder, så kan der godt gå en lille smule panik i den. Hvad gør vi? Vi mangler noget her, vi mangler noget der i forhold til de her grupper. Og i virkeligheden, så er det der, man skal sætte sig ned og så bare sige, vi lagde den her plan fra start, vi tror på den, vi holder fast. Hvordan korresponderer man derinde de forskellige ministerier? Er der sådan et fælles møde, hvor man sådan lægger en fælles slagplan, eller kører man sololøb i ministerierne? Ja, nej, men altså ministerierne er jo så at sige helt ude af det. Altså, kun de enkelte ministre, de har så at sige deres kontor til låns, der kan de gå over og sidde og slappe lidt af, men ellers så samles alle på Christiansborg. Og ja, så er der jo lange strategi-taktikmøder. Hvad gør vi? Hvad har vi på i morgen? Og jeg tror normalt, så plejer det at fungere. Sådan var det i hvert fald de to valgkampe, jeg har været med til for Socialdemokraterne. Jamen, så har du sådan en lang liste af udspil, og hvad skal man prøve at og genere de andre med og så videre, og så deler man det lidt op, hvornår kører vi det ene og det andet, og så kan man sige, så er der måske nogle ting, du har tilbage på listen, og siger, er det nu, vi skal køre med det her, er det et godt kort at spille lige nu, og så beslutter man måske det om eftermiddagen, og så er man klar til det om morgenen. Rød Blok, de startede voldsomt bagefter, og så tog det ellers fart, da valget var udskrevet og indhentet og overhældet der også Rød Blok. Men nu er det gået lidt i stå for dem, og faktisk så har der været en del skud og mudder i Rød Blok de seneste dage. Hvad tror du, det betyder for kommunikationen derinde i spindmaskineriet? Jamen, her er jo ude i gætterierne, men det virker jo som om, at Socialdemokraterne blev en lille smule bange for at vinde, som man også siger i fodboldsproget, og så tænker man, hov, vi har lukket hul 3,5% på 4 dage. Nu står vi lige pludselig til at vinde. Nu skal vi lige passe på, hvad vi melder ud, venner, fordi vi skal altså også kunne leve op til det, så vi ikke ryger ind i sådan en løftebrudsomgang en gang til. Og så trækker man sig automatisk bare en lille smule, og det tror jeg, det er det, der er sket for Socialdemokraterne. Derfor så gik deres kampagne sådan lidt i stå i midten af valgkampen, og det profiterede Venstre meget godt af, som kom op i gear. Og så har du så den sidste uge her, hvor jeg synes, at det står mere lige mellem de to fløje. Men der var nærmest ikke en kritisk sag for regeringen de første dage af valgkampen, og det var Venstre blev latterliggjort, Lykke blev latterliggjort. Der er begyndt de seneste dage at komme en del kritiske sager, både sådan nogle substantielle økonomisager og også de her processager, hvor man skændes internt i Rød Blok, og de beskyder hinanden. Hvordan agerer man så, når sådan noget begynder at boble op ind i maskinrummet? Jamen, så bruger du forholdsvis meget tid på det, og man bliver frustreret over, hvorfor skal de radikale dog mene det? Hvorfor skal Enhedslisten gå ud og slå på os her til morgen? Det kommer man automatisk til at bruge tid på at være frustreret over. Og det er rigtig, rigtig svært at takle, fordi hvad pokker skal man sige? Skal man gå ud og hamre løs på dem, som man skal have til at bakke op om sig efter et valg? Men ringer I over sådan partierne imellem, eller rådgiverne imellem, og siger, kan I ikke lige skrue lidt ned for det der, venner? Eller, come on, hvad skal det her nu til for? Jo, men der er det jo også sådan, at det er jo alle mand for sig, og Enhedslisten, de ringer jo ikke lige og spørger Henrik Sass, om det er okay, at de går ud med en melding om, som her til morgen, at de skal garantere, eller sige, hvad er det for nogle grupper, der eventuelt kunne holde for, og garantere, at der ikke er nogen, der gør det, eller hvad det er, de vil. Sådan fungerer det jo ikke. Så Socialdemokraterne, de har vel opdaget det på et eller andet tidspunkt, hvor Jyllandsposten journalist har ringet og bedt om en kommentar til det. Og så starter frustrationerne. Ja, så er der nok nogen, der ringer ned og spørger, hvad helvede er I gang i? Men der er det jo for sent. Det var dagens indslag her i Borgen lige nu, hvor vi har besøg af Morten Høyer, tidligere særlig rådgiver for Karen Hækkerup i tre ministerier. Morten, tak fordi du kom herover til os. Tak fordi jeg måtte.